som borgere, som forbrugere og som ansvarlige medlemmer af verdenssamfundet kræver handling nu. Den handlekraft, der blev vist under corona, det burde være noget af det samme, vi har set under, altså, i forhold til klimakrisen. Dybest set så er det jo ikke mange penge, der skal til at løse klimaproblemet. Det er en hvad skal man sige, lidt fej tilgang, hvis man hele tiden tænker på, at det må ikke koste at løse klimaproblemet. Den globale opvarmning og de igangværende klimaforandringer tager sig ikke af verdens øvrige konflikter. De buller bare derudad. I den seneste rapport fra FN's klimapanel fra februar 2022 anslås det, at klodens gennemsnitstemperatur vil være steget med 1,5 grader allerede i 2030. En forandring, der vil få stor betydning for biodiversiteten og dyrelivet, men også for 3,5 milliarder mennesker, der lever i områder, som er særligt sårbare, når klimaforandringerne frembringer enten tørke og mangel på vand, eller vandstandsstigninger og oversvømmelser, og et ustadigt vejr, der flere steder i verden betyder voldsomme og ødelæggende orkaner. Ja, vi har udledt i mange hundrede år, i hvert fald flere hundrede år, hvor inderne og store dele af Afrika er kun begyndt at udlede sådan mere i de sidste 20-30 år måske. Og udover det, så har vi også bare i dag, opgjort per år i dag, et klimaaftryk per dansker, som er cirka 15 gange højere end det fra en inder. Jo før vi begynder at sætte rigtig pris på forurening, på ressourcespild, på CO2, jo før vi holder op med at tale om omstilling som noget, der bare er dyrt og skadeligt for konkurrenceevnen, des bedre. Det er os, Danmark, Europa og den vestlige verden, der har udledt de fleste af de drivhusgasser, der har forårsaget den globale opvarmning. Så nu skal vi også gå forrest, når det handler om at reducere belastningerne, inden det er for sent. Altså, hvordan skal vores fødevarer produceres i fremtiden? Hvordan planlægger vi en by? Hvordan sørger vi for, at der er arealer til alt det, der skal være areal til? Hvordan ændrer vi vores adfærd? Hvordan tænker du og jeg over, lidt mere over, hvordan vi forbruger, og hvad vi køber, om det er holdbart eller om det ikke er holdbart? Altså, så jeg tror sådan set, nu har vi en Paris-aftale på den store internationale bane. EU har sat sin mål, kommer med meget regulering osv., sætter nogle standarder. Staten er ved at komme med, men nu skal det blive meget konkret. Du kan møde EU's tidligere klimakommissær og nuværende forkvinden for tænketanken Concito, Conny Hedegaard. Stort set lige mange, der flygter fra egentlige konflikter, som der i dag flytter sig på grund af, eller bliver fordrevet på grund af klimakatastrofer. Når hun sammen med John Norbo, klimarådgiver i hjælpeorganisationen CARE. De lægger op til, at vi skal vente, vi skal vente, og vi skal vente. Men det har gjort i 30 år. Hvad vil vi have? Hvornår vil vi have det? Og Morten Lisberg fra den utålmodige ungdom i den grønne studenterbevægelse giver deres bud på, hvordan vi i Danmark og EU kan reducere vores klimabelastninger på den sådan måde, at vi også kan få resten af verden med i tide. Se nu. Det svarer til isen, der smelter nogenlunde. Og se, nu ligger den i det der tip. Du kan faktisk holde med en lille finger. Hele projektet her, det går rigtig fint. Lige indtil den kommer her, og så kommer tippen på det, og så ud. Det er det, der sker med klimaet rundt omkring. Debatmøde Grønt og Humant EU er hos Galleri Galschiøt, Næsby i Odense, onsdag den 9. april kl. 18. Der er fri entré, og du er mere end velkommen.